Skal vi væk så? Nej, jeg er klar. Det er fint nok, at du gør det. Der var et træ. Nu er det altså min tur. Tror du der? Ja. Altså, hvis du rammer lige der, så kommer sådan en fyr, så bliver du på vejen. Han har lige ret det træ. Lige ved et ramt træ, der bliver jeg kastet den der. Jeg røg lige bum, og så sad jeg på jorden. Det er ikke blevet bedre det her. Det er godt mærke. Uffe, så er det din tur. Jeg skal ikke prøve, jeg er blevet for gammel til sådan noget der, du. Prøv at se, jeg kommer kørt ned lige så bum, så sidder jeg bare på jorden. Kan du mærke stiv pik i ryggen? Jeg fik det der hoved 4 gange.